Jeg var 19 år gammel og var i lære som autolkærer og manglede omkring 3-4 måneder af min læretid og drømte om at blive selvstændig. Og jeg synes selv, jeg var dygtig til mit håndværk, og efterspørgselen var enorm i fritiden, så jeg ville være selvstændig. Og det kunne min lærermester og mig ikke helt blive enige om, så jeg besluttede mig for at stoppe. Og så fandt jeg et lejemål, en garage på 100 kvadratmeter med en malkabine, og så fik jeg 15.000 på en kasket ned i banken, og så gik jeg i gang med at male biler. I dag er vi omkring 400 medarbejdere, og vi lakerer på over 80.000 biler årligt. Og vi har 19 lakcentre på landsplan i Danmark, og 4 lakcentre i Syd- og Sverige. Strategien er inden for et års tid, der skal vi have 10 lakcentre i Sydsverige. Ja, så i Danmark, der agter vi at opretholde positionen med den gule førertrøje som markedsledende, og i udlandet, der er vores fokusområde Sverige, Norge og Tyskland. Vi har slanket administrationen, stram styring, frihævende ansvar og så ellers keep it simple. Vi specialiserer vores medarbejde på de enkelte områder, hvor deres kompetencer er størst. Den eneste mulighed for at udvide markedsandelen, det er jo på prisen. Kvalitet, det er jo et must. Den kan ikke diskuteres. Så det er på prisen. Så vi skal ud og presse vores leverandør, og vi bliver nødt til at procesoptimere, så vi stadigvæk kan generere et fornuftigt dækningsbidrag. Vi får ordren ind på vores webside, og den bliver så behandlet i vores callcenter her i Kolding, og bliver lagt op på terminalerne. Og det vil sige, at inden for et minut eller to efter, så er den på terminalen ude i det enkelte lakcenter. Chaufføren i det lakcenter afhenter så bilerne ved forhandleren. Og når den er tilbage på værkstedet, så bliver den scannet. Det vil sige, det er en slags trace and track. Det har kunden også adgang til. Det er primært autoriserede bilforhandlere, bilimportører, store bilkæder og autoværksteder. 95% af alle vores ordre bliver udført, altså afleveret igen, senest 48 timer efter, at ordrene er modtaget. Men vi har også rigtig mange biler, der bliver afleveret inden for 24 timer.